Jeg skyder over. Okay. 3. Jeg kan høre din stemme. 2. Det kan jeg også. 3. En nu. Alder. Kommer det dobbelt. Hey, Kalle, jeg skyder ud nu, okay? Hvad fanden? Jeg skyder mig selv ud over. Satans. Jeg skyder mig selv ud over, Kalle. Hemmelig kælder! Ved at du faldt ned i den? Nej, jeg faldt ikke helt ned i den. Hvad faldt efter mig? Hvad bliver min krosser med? Dernede! Kælde! Stil krosserne! Yeah, hvor fedt, mand! Yeah! Hvad er det der? Wow! Get that money! We got an air up! We got an air up! There ain't no way that you're old Tommy horsing around in front of a riding lawnmower. Ah, wait! Stop! And then let's go back to the ah, feel! Kalle, lad være med at skyde efter mig, okay? Det er noget lort! Kalle, lad være med hele tiden at skyde efter mig. Okay? Jeg er så træt, når du skyder efter.